Ved du hvorfor vi er her? Ja, hvorfor skal han det? Vi havde jo en episode her, hvor jeg var i vandet op. Det var flyspærren. Det var en stor flyspærre. Nej, vi skulle op. Jeg havde købt sådan en bette lorte jolle, 12 fods, og så med min 4 hestes motor. Vi skulle op nu. Så Mads og Michael, de var afsted med deres bil, hvor de har en lidt mindre end den her. Vi sejlede den vej og hyggede, og vi sejlede helt op til Randers, Regnskov og Peter, eller Mads og Michael, de gik ud af. Så da vi kom tilbage til det, vi havde, så ser vi, at vi provokerer dem og giver dem skråt op fingeren, så kommer de. Og så drejer de lige over mod os. Så den der lorte jolle der, den kender med os. Og jeg tager min telefon, så det er faktisk den, vi skal prøve at finde. Vi ser, hvem Kim der. Kom der. Han er bare en kylling. Peter, han er væk nu. Hvor er Peter? Vi skal holde øje med bobleren. Jeg kan ikke lide. Peter, kom op. Få det rigtigt her. Han kan tage den telefon, der er dernede. Hvor fanden er Peter hen? Hvor er bobleren? Nå, ja, der. Kim, det er dig, der har ansvaret for, at han kommer op igen. Prøv lige at stå her. Prøv at stille op i stolen. Du kan bare lige se bobleren af Peter derovre. Jeg har gået nok 4 meter engang. Der har vi Peter. Hvad siger du? Jeg er jo tørstig. Velkommen den der DVU. Ja. Og Sandy, hvis du skal være på kamera, så skal du have noget mere mindre end tøj på. Nej, det skal være noget at kigge på sådan til Når vi nogen at stå. Jeg tror, han ramte bunden. Jeg tror, han er på vej ud af. Tror du, han er i bunden nu allerede? Ja, han kom op med en cykel. Så er det ikke noget. Nej, nu bobler derhen. snoren, den er væk fra ham. Ej, den vil jo blive så lidt i bunden. Det passer godt nok. Bare han ikke havner i Kattegat, vi skulle hente ham derude. Så skal vi have mere benzin på båden. Ej, det er fedt. Det er fedt. Nå, han er derude. Der er store fisk her. Nu rejser han på den der. Ja, Og Peter får rejsning. Ja, det er Peter på en meter. Se, den strider over manden. Det er Peter. Hvad fanden er det der? Det er så vi kan se, hvor han er henne. Nu vælter det. Er det sat med dybt derude? Det ved jeg ikke. Jeg kan nu se, han er kommet ud til sejlranden nu. Det er derfor, han rejser sig. Der er da også sejlranden her, så kan færgen da ikke ligge til. Sejlranden, det er derfor, den rejser sig. En havn, den må skal være lige dyb hele vejen. Den er dybere ude midt i. Ej, der var også rimelig dybt herinde ved kanten. Ja. Det må der være, så kan skibet virkelig ind, når de får last over her. Hvor er den henne? Bobler. Der. Jeg synes, det er en 6-7 meter nede, mener han. Næsten lige søkort, der har, så er det 7 meter. Ja. Har vi søkortet med, så de kan slå op og se? Tab mig ikke her, så tab. Så skal Peter op finde mig, det duer ikke. Ej, du er da til at finde med de penge. Du bobler sgu da ovenpå. Poul, har du Peters nummer, vil de ikke ringe og høre, hvad han laver? Jo. Prøv lige at ringe til ham så. Jeg stiller en øl der lige ved siden af jer. Herinde i hans rum, og jeg står og roder. Tak. Det kommer ned og sødt.
I får en øl her. Du er så nervøs med alt det vand. Det er dejligt. Nej, for helvede. Tror vi ser Peter Nu igen? lad os se, om der er ryge over mig. Sådan tror vi ser Peter igen. Nej, det er slet ikke det bedste. Nu kommer Kjeld. Hvor er Kjeld hen? Find Kjeld.